Det er Bonnie. Bonnie hvem? Born in the USA. Banke på. Hvem er det? Det er Annie. Anytime that I see your face. Det er Lars. Lars, hvem? Og Chris. Chris også. Og Mads. Mads. Hvem er dem? Hvem dem? Chris og Mads. Hvem er alle de der Lars, navne? Chris, Mads. Banke på. Hvad er det? Det er Paul, Tobias og Leif. Hvem Paul, Tobias og Leif? Paul, Tobias, Leif. Banker på. Hvem er det? Det er Karl. Karl hvem? Kalalalalo. Kalalalalo. Banke på. Hvem er det? Det er Dita. Dita hvem? Dita gør mest ondt. Banker på. Hvem er det? Hvem er det? Det er Daisy. Daisy hvem? Daisy, about you, baby. Banke på. Hvem er det? Det er Mark. Mark hvem? Og Jonna Hasse. Mark, Jørgen og Hasse hvem? Mark, Jonna Hasse Highway. Bank på. Hvem er det? Det er Maja Boy. Maja Boy hvem? My boy, a lollipop. Banker på. Hvem er det? Det er Lukas. Lukas hvem? Always Lucas, the bright side of life. Banker på. Hvem er det? Det er Kevin. Kevin hvem? Kevin on a prayer. Banke på. Hvem er det? Det er Dorit og Gunnar. Dorit Gunnar, din vej. Banker på. Ja, hvem er det? Hvem er det? Ja, det er Jens. Det er Jens hvem? Jens, der det. Banke på. Hvem er det? Det er Maren. Maren hvem? Man kan jo ikke gøre, hvor man har charme. Banke på. Hvem er det? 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 Det er Joel. Joel hvem? Your grandfather can't control his temper. Hvem er det der? Det er Sten. Sten hvem? Sten, der er tilbage. Bank på. Hvem er det? Det er Morten. Morten hvem? Morten er feeling. Banke på. Hvem er det? Det er Ola Vanja Bo. Ola Vanja hvem? Ola Vanja Bo is have some fun. Banke på. Hvem er det? Det er Olli. Olli hvem? All I wanna do is have some fun. Bank på. Hvem er det? Det er Kjeld Reik. Kjeld Reik hvem? Kjeld Reik. Big butts and a candle. Banke på. Hvem er det? Det er Hilma. Hilba. Hvem? Hilma, baby, one more time. Banke på. Hvem er det? Det er Kåre. Kåre hvem? Kåre på en albeton. Banke på. Hvem er det? Det er Albert og Michelle. Albert og Michelle. Hvem? Albert Michelle. Banker på. Hvem er Hvem det? er det? Det er Pelle. Pelle hvem? Pelle brænder sammen igen. Banker på. Hvem er det? Det er Ole Jul. Ole Jul. Banker på. Hvem er det? Ej, nu kan jeg. Okay. Det er Evan og Bobby. Den kom. Hvem er det? Hvem er Barbie? Hvem? Evan Bobby was kung fu fighting. Banker på. Hvem er det? Hvem er det? Det er Fritz Henning. Fritz Henning, men. Halleluja. Banke på. Hvem er det? Det er Janice og Yvonne. Janice og Yvonne. Hvem? Janice. Yvonne, Janice with you. Banke på. Hvem er det? Det er Tina. Tina hvem? Tina reached the highest ground, yeah. Banker på. Hvem er det? Det er Cliff
Cliff hvem? Cliff, you don't know me by. Alright, I'm gonna say this in Jylland dialect. Please do. Banke, banke på. Hvem er det? Det er Sunny. Sunny hvem? Sun is shining. And they were like, Banke på. no fight. Hvem er det? Det er Otto. Otto hvem? Otto the heart, and you're to blame. Banke på. Hvem er det? Det er Åse. Åse, hvem? Åse, can you see? Banke, banke på. Hvem er det? Det er live. Hvem? Live. Oh, live. Banke, banke på. Hvem er det? Jeg tror, det er løgn, men det er dig og mig. Hvem er dig? Hvem er jeg tror, det er løgn, dig og mig? Dig og mig, der står herude og banker på. Banke, banke på. Hvem er det? Det er Maja. Maja, hvem? Maja, Maja. Banke, banke på. Hvem det er? Maja. Maja, hvem? Maja, Sharona. Banke, banke på. Hvem er det? Det er Allan. Allan, hvem? Allan går rundt og forelsker sig. Banke, banke på. Hvem er det? Maja. Maja, hvem? Maja, Sharona. Banke, banke på. Hvem er det? Det er så Yrsa, Michael, Karl og Anna. Yrsa, Michael, Karl, Anna, hvem? Wow! Banke på. Hvem er det? Det er Ejner. Ejner hvem? Let it go, Ejner, like a lion inside. You guys. Holy shit. She's gonna drink it all. Go Lille. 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 Oh! Wow. All right. That's my good. Banke på. Hvem er det? Det er Kurt. Kurt, hvem? Kurt Jubile. Banke på. Hvem er det? Det er Yvonne. Well, it's Yvonne for the money. Hej igen, Yvonne. Yvonne, make love to you. Banke på. Hvem er det? Det er Ejner. Ejner, hvem? 'Cause I'm a private dancer. Det er banker på. Hvem er det? Det er Helle, Ulla og Malene. Helle, Ulla, Malene, hvem? Helle, Ulla, Malene. Okay, banker på. Hvem er det? Det er Hjalte. Hjalte, hvem? Hjalte kærlighed. Banke på. Hvem er det? Det er Dan og Ross. Den og os. Dan og Ross. That girl is so dead. Banke, banke på. Hvem er det? Ida. Ida, hvem? Hvem dog? Ida er Ulles fødselsdag. Yeah! Banke på. Hvem er Hvem det? er det? Dit laver hvem? Den lærer det, du går synger på. Banker på. Hvem er det? Det er Ilse. Else, hvem? Ilse World. Banke på. Hvem er det? Hvem er det? Det er Hilda. Hilda, hvem? Hilda World. Banke på. Hvem er det? Det er Tina. Tina, hvem? Tina Mutant Ninja Turtle. Banke på. Hvem er det? Det er Ken. Ken hvem? Can make this world seem right. Banker på. Hvem er det? Det er Bente. Hvem? Bente going gets tough. Banker på. Hey Joachim. Joachim blive the best. Banker på. Hvem er det, Ken? Det er Benny. Benny, hvem? Anything you need, you got it. Banke på. Hvem er det? Det er Yvonne. Yvonne, hvem? Yvonne cut my hair.
On the other side. Morten, der var den politiet der. Hi. The window was down. I was wondering, do you know where we can do you speak English? A little bit. Yeah. I'm from Denmark. I was wondering, can we get something to eat here? Do you know that? You know, Sorry, my English is very bad. disco at the Lafka at the 5-story. Is there places to eat? Nowhere. Are you sure? Good night. Ja, hvad kalder man Jason Watt i det Arne Jacobsen møbel? Lam i ægget. Banke på. Hvem er det? Det er Olga. Olga hvem? Olga tager saxofon. Banke på. Hvem er det? Det er Susanne Bier. Susanne Bier hvem? Susanne Bierne på gulvet, de kan lide mine tigger. Banke på. Hvem er det? Det er Danmark. Danmark hvem? Danmarks koner råber når vi kommer til deres by. Bande på. Hvem er det? Det er Ella. Ella just heard. Hej Maja. Hej. Hvor er vi henne? Vi er i Praha. Hvad sker der i Praha? Vi skal spille. Fedt. Ja. Leo Andeliner præsenterer. Det her, det er, hvad Slipovic gør ved et bandtesten. Er frisk? Fuldstændig. Slipovic. Ja, så klar. Der. Slipovic. Selv tak. Gå væk. Skål! Skål! Skål!